Hold det skidt, den her kørt frem. Men Mette, jeg så Claus stå sådan her. Skram, det er jo en plint, det der. Ja, det skal være med. Og klar, Palle. Kom så, Palle. Prøv at kigge. Hvad skal jeg? Prøv at kigge på Palle. Ligner han en, der er klar? Kom så. Hvor Mette hen? Kom med det. Kom nu, Skram. Hvor Mette hen? Hallo? Ja, læg den over på ham. Det værste kamp, jeg nogensinde har været med til. 5? Ja. Var det kun én kamp? Hvordan kan man stole på Palle? Palle kommer ind og ser ud, som man gør. Det magter jeg ikke. Smart, vil du bare. Vil du købe værk? Ja, nej, det er selvfølgelig rigtigt. Men man kan godt se, at Palle